Okay, det var den her gang i skolen, 7. klasse eller sådan noget. Så har vi sådan telefoner til at hænge i klasserne, så tandlægen kan ringe ned, hvis de skal have nogen op til tandlæge. Så ringer telefonen, og så skal vi tage den og ringe lærer. Den bliver taget, og det er tandlægen, der siger, jamen du kan godt se Torbjørn til tandlægen. Den bliver i orden, og vi sender Torbjørn afsted, og det var med spiseregistreret. Så han var spist sin madpakke, og i sin madpakke, der havde han en klap sammen rugbrød med leverpostej. Og Torbjørn var gået og sådan noget, og hvordan ideen opstod, er jeg faktisk lidt i tvivl om, fordi jeg aner det ikke. Ja. Men så lige pludselig, så er der i hvert fald en eller anden, der siger, skal vi ikke gøre sådan og sådan? Og alle sammen siger, jo, det var en god idé og sådan noget. Og hvad det er, de gør, det er, at de går hen og åbner hans klap sammen mad, og 3 mennesker laver de... Nej, jeg vil ikke noget med snot. Ej, fuck I led, mand. De største snotter. Ej, det er ordentligt. Jeg skal bare alt for sart. Ej, lad være. Det er ikke sjovt. Ordentligt harder, jeg mener det sådan her. Ej, Trine, jeg gider ikke. 3 spørgsmål. Klap. Ej, Trine, det er fandme ulækkert. Du skal lige have det bedste. Da han kommer ned, og der er 3 store. Ej, jeg kan ikke holde færdig. Og da han kommer ned, du spiser han. Som om det ikke er noget galt. Ej, det er fandme for klamt. Like nothing happened.